Her er Bonderøven. Det du ser her er en af de få vaskeægte bonderøve, der er i Danmark. Og så er han ovenikøbet stolt af det. Og vi kalder dem bonderøv, det er da en kompliment. Frank vil gerne kunne det meste selv. Derfor må han suge til sig fra de gamle bønder og håndværksmestre. Det er ikke et forsøg på at komme tilbage til stenalderen. Overhovedet ikke. Det er bare et forsøg på at gøre det mere enkelt. Der er mange ting, man kan have i sin køkkenhave. Og i år, der har jeg sået kirsebær. Ja, det vil sige, det er ikke helt rigtigt. Det var noget, der begyndte allerede sidste år, hvor de her frø, de blev lagt i den her 100 kerner af nogle helt fantastiske gode kirsebær, som blev lagt hernede i sand, og så et køligt sted, hvor de så har ligget indtil da, og så her for nogle uger siden, så begyndte de lige pludselig at spire. Og dem har jeg så taget og plantet ud. Nu står de her. Mange af dem i hvert fald på en række. Der er nok en 50-60 stykker af kirsebærtræer. Men som udgangspunkt må man forvente, at det der kommer her, det er fuglekirsebær. Altså småfrugtede kirsebær, vild kirsebær. Det er jo fint nok. Det er jo frøplanter. Men samtidig så er det jo så også ligesom, hvad skal man sige, grundlaget for eventuelt at pode nogen, hvis man vil det. Lave nogle kirsebær. Så man kan lave sig sin egen lille kirsebærlund. Hvis man ellers vel og ikke har noget jord at lave en kirsebærlund på. Og det er jo ligesom med æbletræerne, at det er jo samme dilemma, at jeg ved ikke helt, hvor de skal være henne, og jeg har ikke helt noget sted at have dem. Men hvad fanden, der går jo et par år før, de her de skal plantes ud på det blivende sted. Så i stedet for at gå i gang med det, når man endelig har et sted at sætte dem, så kan man jo lige så godt gå i gang nu. Og det er jo skørt, ikke også, at det her, det er kirsebærtræ. Det er sådan en kæmpe et, som man klatrer rundt op i og får dårlig mave. Det er jo helt vildt. Ja, så sådan er det. Den kan sådan set komme i jorden, den her. Så. Se, nu skal jeg jo til at så mit ølandshvede. Og i den forbindelse, der har jeg lige snakket med en, der hedder Jørgen Ussing, som ved rigtig, rigtig meget om mel og om gamle kornsorter, som stort set har brugt hele sit liv på det, så vidt jeg ved. Og han fortalte mig en masse om det her ølandshvede, jeg har fået op ved ham, som jeg skal bruge som såsæd. Nu er det sådan, at jeg går altid rundt med tomstok og tømmerblyanten i lommen, og det vil sige, at når man snakker med nogen, så er det som regel udenfor, og så bliver man jo nødt til at skrive på det, man nu er i nærheden af, fordi jeg kan ikke huske alle de der guldkorn, som han kom med. Men det har jeg skrevet ned her på pladen, og jeg vil gerne fortælle det, fordi jeg synes, det var rigtig, rigtig spændende, det han fortalte. Ølandshvede, det er sådan set altså nogen vil kalde det for nøgen spelt, men det kan man vist også godt få ørerne lidt i maskinen over at sige. Men ikke desto mindre, den har i hvert fald nogle af de kvaliteter, som spelten har, men det er en hvede. Og det er jo en hvede, der lå i en pose op ved genbanken. Og den lille slat hvede, der var der så en mand, der hed Hans Larsen, som i 90'erne fremavlede. Fra de her få korn, der var, begyndte han at lave, altså det er jo et kæmpe arbejde, sådan noget, ikke også? Fra at have sådan, det er jo ligesom det, jeg har gjort med mine hestebønner, bare meget mere avanceret. At man har måske så meget her, så man så ud, og så går man og kigger. Jamen, den her, den har et interessant aks. Den her, det ligner en sund plante. Vi tager den, og så skriver vi, det var det aks med den sunde plante. Så sår vi den og ser, om den giver det samme til næste år, eller om det var en tilfældighed. Og gør den så det, jamen så har man jo lavet en begrænsning, en artsbegrænsning, som man så kan opformere til man så får en helt sækfuld som den her, og man kan så ud, så man rent faktisk får noget, man kan lave mad af. Og hvad var det så mere, jeg skulle sige? Jo, grunden til, at jeg vil dyrke ølandshvede, det er jo, ligesom med alle de andre ting, jeg går og gør, en overvejelse i forhold til, hvad er rationelt, hvad er praktisk, hvad giver mig mindst arbejde, størst udbytte, og hvad er samtidig, hvad spiller sammen med naturen og de omgivelser, der i øvrigt er. Og der falder ølandshveden jo helt ind, fordi det er en utrolig hårdfør hvedesort.
Men udover det, så er det jo, som det er nu i Danmark, svært at lave brødhvede af konventionelle hvedesorter, fordi der skal, for at hvede, ens høstresultat kan blive godkendt som brødhvede, så skal det have et højt indhold af protein, som man kun kan få ved at tilføre store mængder gødning. Det er ikke tilfældet ved ølandshvede, hvor almindelig hvede det kan ligge omkring 9%, så kan den her være helt op på 15%, sådan bare uden videre ved en almindelig avling. Og det er jo rigtig fedt. Så kan man så undre sig over, hvorfor det er, ikke at man dyrker den i storskala konventionel plan. Men det er vist en helt anden snak. Det tror jeg ikke er noget, jeg skal snakke om her. Nu skal det i hvert fald sås. Og det er jo den her. Og den må jeg jo gerne, man må jo ikke reklamere på det her, men det må man gerne for den her, fordi det findes sikkert ikke længere alligevel, det mærke her. Så vi tager det lige en gang til. Cyklom Trademark Seed Sour, patenteret 1925, made at Urbana, Indiana, United States of America. Yeah! Det er fantastisk. Det bare at skrive sig noget på sådan en maskine, det er da helt vildt. Og den kan jo nogle sager. Og den har sået både havre og græsfrø, og den er fyldt med græsfrø. Så det er sikkert rigtig godt at få mere ud på marken her. Sådan der. Hvad siger I? Vil I gerne være med til det her? Så kigger man jo på såtabellen. Wheat, som vi må jo gå ud fra, at det her det er. Man skal så 1,5 bøtte per acre, 25 fod bredt. Jeg så det jo bare fra hoften, så må jeg se, om jeg skal gå hurtigt eller langsomt. Det skulle være til at følge med i. Man kan jo se det, når man kommer frem af det her korn. Det er nok sådan, det er jo sådan noget, man vender sig til, det her med at tage sådan noget her lidt mere afslappet. Altså jeg ved da i hvert fald de første gange, at jeg kaster mig ud i sådan noget bredsåning og større arealer og sådan noget. Altså man vil jo helst have, at det hele ser lige så pænt ud, som det gør nede i ens køkkenhave, og med lige rækker og så videre og så videre. Men det skal man bare, det kan jeg mærke, at det er sådan noget, man lige så stille skal slippe, hvis man skal komme fra det her uden alt for mange blodpropper. Så derfor, så tager vi det bare helt roligt, og der skal nok komme noget op. Og det bliver under alle omstændigheder mere, end der er i den her sæk her. Så er der en eller anden form for gevinst i det. Så.